Skal jeg skrue det på? Nej. Nej. Ja. Nej. Ja. Ej. Han har så lidt. Han er min. Nå ja. Hey! Se! Udkar! Åh, jeg skal Ej, Victor! hej, skat! Sup! Hvad? Så skulle du være hjemme. Jeg skal sove efter det. Ej, det havde jeg fuldstændig glemt. Ja. Ej, nu skal man gå. Kom for mig. Der er 5 minutter til. Der er noget, der tænder ind i mig, når jeg ser dig. Kom herhen og præsenter dig. Du er så fræk, jeg nærmest bærer dig lige nu. Hvem var din ven der? Baby, dig, han kiggede mærkeligt. Ilende brændte i mit hjerte. Fik pludselig den så. Ja, det skulle være. Det var sidste års møde. Hvad tænker man? Jeg overhovedet. Det vil jeg gerne. Jeg vil lidt tilbage til det. Måske det er sådan noget igen. Du er alt andet end en walk-over. Det er ligesom nord og syd, krig og fred. Lad ordet lyde. Jeg stiller mig med, du skaber dig. Jeg kan lide det, du gør. Oh darling, du betager mig. Og hvis nogen skulle spørge, så ja. I love you, I love you. I freaking fucking love you. Jeg elsker the way that they're living, but it's not what I need. 'Cause if you can't sit down in a restaurant, and baby you can't walk the street, are you happy with your life? How you're living your life? Does it make you feel alright? En besked. Så er det til min kæreste. Eller siger man en klima. Hvorfor sagde du så ikke til mig, at jeg så ordentligt? Det er der noget. Fordi du ville også have som katter. Det er så sjovt som det her. Men jo, det var også sjovt. Jeg også den samme den grønne trøje derovre. Ja. To the Moulin Rouge. Har Sut sendt det her til dig? For my soul sisters. Ja, det er farvel. Flow sisters. Hey sister, go sister, soul sister, flow sister. Han er på gang i. Man giver ham lige gang i. Jo. Jo, Harter. Så er jeg blind. Hello, hey Jeff, you wanna give it a go? Det er færdig med hinanden. Prøv at godt blive med.
på virkelig noget styr på, at det er virkelig svært. Tak skal du have. Ud af mig. Havde forventet, I ville skulle være. Blev det så længe, uden at se. Tilgiv min angst for at tro på min godhed. Jeg skulle have sat grænser, ved jeg godt nu. Du kan gøre, hvad du vil, men aldrig forråde dem, som lever i din sjæl. Du kan gøre, hvad du vil, men aldrig forråde dem, du elsker. Dagene du havde med venner omkring dig, mindes med glæde, mindes med sorg. For da du forsvandt dig bort gennem natten. Det er måske selv. Hvad er det her? Det ved jeg da ikke. Hvorfor har du sendt det til min kæreste? Fordi jeg var vild med ham. Hvorfor har du sendt det til mig? Kunne du ikke have sagt det til mig i stedet for? Nej. Fordi jeg troede, du ville blive sur. Jeg bliver endnu mere sur over, at du siger det her, at du sender det her til min kæreste. Ja, det var for sjov, ikke? For sjov? Ja. Jeg har også sendt det til ham derovre. I den hvide trøje. Okay, det vil jeg gerne have. Så. Har Michelle sendt det her til dig? Ja. Ej! Ej, for helvede. Bare sæt igen, Kara. Jeg vil bare sige det igen. Ja. Har sendt det her til dig? Ja. Sødt. Bye bye. Okay, hvor er jeg nu? Jamen så, det kan godt lige stoppe.